Vi vil gerne ønske alle et rigtig godt nytår. Og så må vi jo se lidt fremad, fordi 2020 har jo været lidt et... Det har været et mærkeligt år for mange. Altså, det har været anderledes år for stort set alle. Ja. Men... Vi skal nok ikke klage. Nej, vi skal ikke klage. Det tror jeg heller ikke. Vi har faktisk haft et ret fedt år. Ja. Selvom at der har været corona og restriktioner og alt muligt, så lykkedes det jo heldigvis at optage Landmand Søger Kærlighed, hvor vi mødte hinanden. Mm. Og det er da bare dejligt. Det er mega dejligt. Mm. Så ja, jeg tror bare, vi skal se fremad. Ja, næste år, det bliver i hvert fald vildt for os. Vi har jo mange planer allerede. Med vi har allerede rigtig mange, rigtig mange planer. Det er godt, vi har mange år foran os. Det er jo enormt alle sammen næste år. Ja. Det tror jeg absolut ikke, vi gør. Så. Ja. Men vi må se fremad. Ja. Og så vil vi gerne ønske godt nytår og pas på hinanden. Ja, godt nytår til jer alle sammen. Godt nytår.